Klaps! Mormens, eller hvad? Nej, jeg ved det ikke. Jeg ville egentlig have ringet efter en pizza, men jeg kan ikke finde min telefon. Det er noget lort af det. Men ved du hvad? Jeg æder dig alligevel, for vi kan lige så godt få det bedste ud af det, ikke? Hey! Har du aldrig hørt om hygiejnekursus? Kan man ikke få lov at spise i fred? Nej, for jeg er kendt som fugl, der kommer og ødelægger det hele. Og sådan er det. Ja, man kan ikke pille ved manuskriptet jo. Vel? Nej, se nu, det var en stamtavlemus. Så kan du lære at vaske dine fingre, inden du putter dem i munden, altså. Det er simpelthen bare så, ja, klammer. Nå, lille ven, det kan være, du vil spise mad. Hey, klunkefjæs. Hvad laver du? Jeg har da så ulækker, at han børster heller ikke tænder. Klamt. Hans Jørgen, dejligt at se dig. Kan se, du stadig er rødhåret. Du burde gå til frisør. Jeg er ikke rødhåret. Jeg er rødmosset, og det er overhovedet ikke det samme. Nå, så siger vi det. Men det er stadig tykkere end Ulla Terkelsens. Jeg troede, der var en dør her. Ja, de får lavet negle ude i Valby. Altså først så prøver jeg at lære dig, at du skal vaske fingre, inden du spiser. Og så skraber du din negle mod klippevæg. Er du idiot? Hvad? Er du? Her finder han mig aldrig. Jeg kan se dine testikler. Ja, de er imponerende. Sig mig, kender du begrebet teabagging? Ja, du har engang glemt at slukke for dit internet. Det var til en skoleopgave, og det ved du godt. Så vil jeg nødt gå med dig til eksamen. Fy for satan. Der er jo faktisk nogen af os, der tager sådan en uddannelse. Jeg bevares. Tysk porno med Ole Ernst i hovedrollen. Virkelig lækkert. Hvad? Ole Ernst? Jeg troede, han var stoppet. Ja, det troede jeg også, han var. Men pludselig dukkede han op på skærmen. Nå, Hans Jørgen, jeg stikker af. Kan du have det? Du går hjem og sælger fjernsyn, BS og basserne. Dejlig Ole Ernst, var. Jeg mener. Nå, nu er det bare dig og mig. Hvad skal vi lave? Han har jo ret. Fandme en klam film. Synes du? Skulle vi næsten tage hjem og se en til, hva'? Seriøst? Ja, kom med mig.